Ja, vi snakker med Nanna Willumsen fra Slagelse håndbold. I har lige vundet over Aalborg DH med 5 mål. Hvad vil du sige til den kamp, der lige er leveret? Jamen, det er en fantastisk kamp, vi leverer i dag i forhold til, hvad vi gør i Sønderjysk. Vi står virkelig sammen som et hold, og der er nogle folk, der kommer ind på bænken af, de leverer virkelig. Det er rigtig flot. Ja, og jamen, det er det endelig bliver til 2 point. Efter de kampe, hvad er forløsningen? Jamen, det er jo super, super dejligt. Vi har været utrolig skuffet efter de 2 første kampe, vi har leveret, og vi har vidst, at vi sagtens skulle være med, fordi det beviste vi i Kolding. Så det er utrolig dejligt, at vi får 2 point på kontoen, og vi lige holder os lidt til i bunden. Ja, det vil sige mange tak.